Det er arbejdsdag den 21. maj 2019, og vi er i fuld gang med at lave klar til indvielsen her den 5. juni. Det er de sidste forberedelser at gøre en plads til skilte og borde og bænke, og så man kan både nyde udsigten og læse om, hvad det er, man kan se herude på Stigsnæs kystbatteri. Og her har vi Sten Olsen, vores projektleder, som går og er ude med riven. Heldigvis er det den rigtige rive, han har fat i, så han kan fordele gruset. Og Kim Bøg, der står og styrer grabben, så gruset ender helt præcis, hvor det skal. Og Jan Oppermans maskineri. Og min egen lille bil. Og Jan Oppermann, han går og rydder det hele klar. Eller han går og planerer, synes jeg, at det bliver helt jævnt og fint at gå på. Faktisk lige der, hvor han står, der kommer skiltene til at stå, så man kan stå her og nyde udsigten til det disede vejr i dag. Og samtidig læse skiltene lige på vej.